Hej og velkommen til Gilbertskolen. Gilbertskolen er fyldt med sjov og skæg. Der er altid noget at lave. Så husk at komme og besøge Gilbertskolen. Kaffe om dagen. Jeg drikker 4 kopper. Hvad synes du om Ishøj? Ishøj? Ja. Der er mange kæmpe fejl. Er det hårdt at gå i skole? Nej. Jo. Hvor mange år har du arbejdet her? 4. Under et år. 6 år. Rigtig god mad. Skændigt mad. Er det halal? Ja, det er det. Det er faktisk lige et stort sted til.